Flemming Green kort her, før det går løs imod Sønderjyske her til aften. Hvad er planerne for jer i aften? I har jo haft meget god medvind her på det sidste. Er det bare derude af fortsat i den dur? Jamen, jeg synes, det er en rigtig god test for os. Jeg synes, som jeg også sagde på vores videomøde i går til spillerne, at det her det er en rigtig god test for os. Det er et rigtig godt hold, vi skal møde. Det bliver bare nødt til at sige. Det er ikke tilfældigt, at de ligger, hvor de ligger i tabellen. Og med den opadgående kurve, vi har haft de sidste par kampe her, så er det en rigtig fin test for os rigtigt at få prøvet af, hvor står vi henne, og der har jeg en god mavefornemmelse. Flemming, indtil videre har I jo tabt to til dem, men man kan sige, formkurven er selvfølgelig blevet en anden nu. I kender jo det her sønderjyske hold, I skal ud og spille imod. Hvad er det, I skal gøre for, at det bliver en succes for jer i aften? Jamen, vi skal spille forsvarsspil fuldstændig klinisk, som vi har snakket om. Vi ved, at de er gode rundt om målene, og ikke mindst offensivt, så der kan vi ikke stå og blunde og ikke være på tæerne. Vi ved, at vi må tage vores kamp inden for mål. Og samtidig den anden ende, der skal vi have det her bevægelige spil, som vi har set, angrebsspil, som vi har set de sidste par kampe her, for at få dem ud af deres positioner. For ellers så bliver de også tunge at møde der, for der er de også rimelig konsekvente. Så en rigtig god test for os, både offensivt og defensivt, i forhold til at se, hvor vi står hen lige i øjeblikket. Og som sagt, jeg har en rigtig god mavefornemmelse. Nu kommer du så lidt ind på det defensive. Igen lidt tynde besat grund af skader osv. Hvad er situationen i aften? Er det en Daniel Madsen, der skal ned og spille bak igen, eller er der nogen ændringer på den post? Der er ingen ændringer. Det er 8. bakken er der ikke lige. Så, ej, det bliver Daniel igen, der skal hjælpe os der, som gjorde det fantastisk sidst her. Så det tager jeg ikke nogen problemer i. Det, der er jeg igen en rigtig god mavefornemmelse. Super. Tusind tak for tiden, og så held og lykke i aften. Tak skal du have.